alle mennesker, der synes, det er spændende at gøre noget for andre, eller blive hjulpet også. Ikke? Jeg har haft flere svære depressioner, været indlagt mange gange på sygehuset. Og jeg er gladest, når jeg går ned på stranden og bader. Jeg havde brug for noget, der hedder Livet kalder. Nej, jeg er ikke vinterbader. Ja. Det giver mig på den måde, at jeg har noget at se frem til at komme her. At mine selvmordstanker er ikke så spærre mere, som de har været. Altså, så det har hjulpet mig meget, hvor jeg tænker, der er lige caféen Livet kalder. Dem kan jeg sgu ikke være bekendt at svigte. Der er jo ikke nogen, der står ved indgangen og interviewer dem om deres synspunkter, eller deres tilhørsforhold, eller noget andet. Det vigtigste i virkeligheden, det er at have et åbent sind og være fordomsfri. Hvis man nu er tilflytter her til byen, og ikke har nogen familie, hvad så? Ikke? Så kan man komme i frivilligcenter, så kan man deltage i alle de aktiviteter, der foregår i huset. For der er vandrehold og kulturturvenner, der er strikkeklub og forskellige andre aktiviteter, man kan indgå i. Dels som enten bruger eller som frivillig. Jeg kan godt lide at være sammen med mennesker, der er spændende, og høre historier, synes jeg er spændende. Så man ikke er helt alene med bunker af problemer, men der er andre, der er ligesom mig. Det betyder meget. Man har en god stemning, og folk er vanvittigt søde. Og jeg synes, det er en god idé, når man bliver ældre. Ikke bare at sidde derhjemme eller spille banko, men gå ud og være noget for nogen. Det er sundt. Jamen, sådan på en uge, der er vel måske 100, måske nogle gange op til 200 mennesker, der kommer i frivilligcentret her, for der foregår jo noget hele døgnet, skulle jeg sige. Nej, vil du bare se, hvordan den drypper kanden her? Ja. Det er jo sådan et ressourcecenter. Det er der jo mange, der har fundet ud af. Det er der, man kan komme og bruge sit overskud. Her i huset forsøger vi efter bedste evne at skabe en let og positiv ånd. Der er ingen, der kan holde ud og høre om meget, meget tunge problematikker hele tiden. Så det gælder om, det er simpelthen at finde det positive frem og støtte hinanden i den retning. Ja.